Alle kender en juice. Men at man nu kan få en boost med blandt andet C-vitamin og andre spændende ting er anderledes. Det er Juice Joint overfor Banegården i Aarhus, som laver disse helt særlige sunde juicer. Vi talte med David fra Juice Joint om ideen. Juice er jo til folk, der ikke spiser så meget frugt og grøntsager, ja. Så tager man i form af juice, fordi folk har det jo bedre ved at drikke frugt og grøntsager på den måde. Så og dermed får man de rigtige og nødvendige vitaminer til daglig og mineraler. Men Juice Joint, det er sådan lidt specielt, fordi du har en idé om, at det skal være, der må ikke være nogen tilsætningsstoffer, det skal være helt naturlige ting. Og man kan se her i baggrunden, du har hylder med frisk frugt. Ja, det er rigtigt. Jeg ved, at der er jo mange steder, man bruger jo hyldeblomst. Det får vi også nogle gange kunder til at komme og spørge efter, når hyldeblomst fra flasker over det ene og det andet. Det har vi valgt at sige nej tak til, fordi vi vil gerne have, at det skal være frisk. Og de juice, vi laver, det må ikke være mere end 20 minutter gammel. Så derfor laver vi det lige så snart kunden bestiller. Det bliver lavet foran dem, så de er jo sikre på, at alle vitaminerne er jo intakt med det, de får. Ja. Så vitaminerne, de skal altså bibeholdes 100%. Og det skal drikkes inden for 20 minutter. Det virker lidt som om, at du går meget op i det med juice. Jamen, det har jeg jo gjort de sidste 2 år. Det gjorde det ikke i starten, men det gjorde det her for 2 år siden, hvor jeg åbnede Juice Joint, for jeg synes, hvis vi ikke passer på vores egen krop, jamen, hvem gør det, og hvordan gør vi det så? Du gør noget specielt. Du har noget, der hedder Boost, og det er helt specielt for Juice Joint. Hvad er det for noget? Jamen, det er jo noget, som man også kan få ud ved helsekostforretninger. Det har vi jo valgt at gøre det klar for kunderne. Vi blander det jo op med juicene. Så hvis man har jo brug for forskellige vitaminer og lidt ekstra for dem, behov for vitaminer, jamen, så har vi den jo blandt andet acerola, som er jo en meget kraftig C-vitamin, og det kan vi jo bruge her op til efteråret, hvor vinteren er på vej, så kan vi jo gøre kroppen jo klar til vinteren, og selvfølgelig med en masse C-vitaminer. Det er jo vigtigt. Det vil sige, at man faktisk decideret tilfører juicen yderligere C-vitamin. Det er den boost, der I laver. Ja, så bliver jo juicen ekstra kraftig. Hvad andet kan man tilføre? Man kan også få Amazing, som er jo en sydamerikansk frø. Det har man jo så brugt i gamle dage, hvis man skulle vandre lange ture i Amazonskovene. Så har man jo spist af den bær. Jeg vil gerne lave en grøntsagsjuice i dag, og det er jo ret vigtigt for i vores daglige. I har alle sammen hørt fra livsmyndigheder og medierne, at 6 frugt og grøntsager om dag, det er jo nødvendigt for kroppen. Og vi har en juice, der hedder Maximum Green, som består af masser af grøntsager og lidt frugt også. Så tager man sådan en, det vil jo være helt perfekt til dagligdagen. Jeg starter med at tage lidt broccoli, agurk, tager vi lidt mynte, selleri, og det er jo bladselleri selvfølgelig, spinat, vil jo altid se, at så længe vi har med naturlige produkter at gøre, og friske frugt og presset jo frisk, jamen så er det jo vigtigt for vores krop. Det gør vi, at vi kan jo klare dagene og vores dagligdage lidt bedre end normalt.